Hej allesammen, velkommen til min 40-0 gameplay video. Det er fuldstændig sindssygt, at jeg allerede kan sige efter 3 uger, at jeg kan lave den her video. Det er sindssygt, at jeg allerede ramte, og som I kan høre, så er min mikrofon, den er blevet god. Det er skuddet til Lux. Lux-drengen for at fikse den, fantastisk. Som I kan se her, så har jeg et rimelig slidt hold, og jeg vil indrømme, at Hulitmanden her, han har gjort forskellen 100%. 78 mål i 83 kampe som offensiv midt. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Så har vi Ronaldo, manden over dem alle sammen. 207 mål i 176, så altså plus mål. Flere mål end kampe han har spillet. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Og Gareth Bale, de tre op foran, det er fuldstændig sindssygt. Og de har helt klart været nøglen til 40-0, fordi forsvar, det er bare generelt svært. Så det, du skal have nogle ordentlige spillere op foran, og så kan du bare, ja, tvært imod standa ud. Og så har vi også nogle virkelig gode bænkspillere, og det er også vigtigt at få skiftet ind, frisk kraft, og ja, så kører det sgu, når du har tre gode, hurtige og stærke spillere til at skifte ind i løbet af kampen. Her ser I altså de sidste 5 kampe fra min 40-0, og vi hopper direkte ind til kamp nummer 36, hvor vi, ja, starter fint ud og har possession, det hele kører, og når man kommer her til de sidste 5 kampe i FUT-champen, så lader sig næver på. Det har du begynder virkelig at kunne mærke, at hvis du taber nu, så er det virkelig noget, der rammer. Fordi nu har du kunnet slå 35 andre, så de sidste 5, dem skal du eddermame også have. Og her kan vi se Bale tilbage, dragback 2 gange. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke skyder, men vi har Rashford. Og mange undrer sig over, hvorfor har jeg Rashford på central midt. Men han er simpelthen en maskine for mig. Han er hurtig, og han er stærk. Og ja, det handler egentlig i bund og grund om selv at kunne forsvare. Og her ser vi lige et fake dragback og det virkelig, virkelig ofte brugte driven shot, som ja, går ind nærmest 8-9 eller 9-10 gange, hvis du selvfølgelig er fri. Så det er i hvert fald et skud, som man skal bruge utrolig meget, som I også kommer til at se, at jeg bruger i hver eneste kamp. Her er Ronaldo. Jeg tror, nogle lækkerier bliver sat i gang her. En ny finde, som er tilføjet til i år. Lykkes desværre ikke, men ja, det skal prøves. Det skal prøves, drenge, når man fører med et par mål. Og det kan jeg ikke lade være med, og det er også, nogle gange er det også dumt. Nogle gange bliver det for meget, når man prøver for mange detaljer, som vi kan se her, at jeg prøver at lave nogle lækre detaljer, men nogle gange løber det også bare ud i sandet, så nogle gange skal man bare keep it simple, men det er også lækkert med nogle detaljer. Som vi ser her, Boateng, stor og stærk, erobrer, får sendt Ronaldo i dybden, lægger Elastico videre til Hullet, og igen, det kendte skud, driven shot. Det går ind hver gang, og som I kan se her, drengene, de er ude at hygge, de er ude at danse lidt. Sammenhold, 100 kemi, 100 holderen, det kan man altså godt mærke ved det hold her. Det er vigtigt, drenge. I skal ikke have 95 holderen, eller 97, eller 99. I skal have 100. De hygger sig. De hygger går for hver eneste kamp, når de går holderen. Det gør mine spillere i hvert fald, de er ude at danse hver mål. Så det er sgu fedt. Og som I kan se her, så ser min sætning sådan her ud inden kamp. Diamant, og så Bucks bliver tilbage. Angriberne til at sprinte ned bag, for vi skal bare have nogle løb. Og ja, Hulle til at blive fremme og fri rolle, for han skal bare flakke rundt på banelinjen og gøre det, han har lyst til. Hans hår, det er så smukt. Det skal være så mange steder på banen, som det overhovedet kan. Og ja, hvis I kan også trykke, I kan også pause den og selvfølgelig se, hvordan det er at gøre, for det går lidt hurtigt der, når jeg lige gør det hver kamp. Men i hvert fald får vi sådan Ronaldo afsted, og han brænder simpelthen. Helt fri driven shot, helt alene. Det er, ja, puh, jeg var chokeret. Men de kan sgu alle sammen miste en gang imellem. Lægger bold ud til Valencia herude på højre bakken. Duk, duk, lægger duk, duk. Tilbage, tilbage, tilbage. Ind til Ronaldo, han får chancen, men nej. Ronaldo, han kommer simpelthen skidt fra start her. Og når man ikke udnytter sin chance, ja, hvad sker der så, drenge? Bum, så lægger han i kassen hos dig selv. Jamen, det er forfærdeligt. Altså, virkelig frustrerende, når man har 2 helt frie chancer med Ronaldo, han simpelthen brænder. Og modstanderen har sin første chance at score. Det er så noget, som bliver en kling, han ikke er glad for i hvert fald. Men Bale, han tager sagen i egen hånd, lægger skudfinde, noget hurtigt ball roll og højre benet. Klasker han simpelthen ind med. Jamen, hvor er det lækkert. Hvor er det lækkert. Det ser man altså heller ikke tit på Bale. Lægger han til højre, så går den altså ikke ind hver gang. Det må jeg indrømme. Men kickoff. Bum. Lægger min kasse. Det sker, det er også det, der tit sker, når man scorer, hvis man er bagud for udlignet, men tænker, nu er der ro på, nu er jeg ikke bagud, nu taber jeg ikke, og bla bla bla. Men man skal simpelthen aldrig være sikker. Man skal blive ved med at spille, og blive ved med at kæmpe, indtil du får den med flere mål. Hullet her,
Fantastisk dream shot igen. Hullet, når han først kommer fri, drenge, der er mål. Så har I råd til Hullet, køb ham. Køb Hullet. Han koster så også 3 millioner, det er rigtig mange coins, men og det er faktisk halvdelen af mit hold, men han er alle pengene værd, 100%. Og Ronaldo koster også næsten 2 millioner, så det er to dyre herrer, men ja, de er så gode. Så vi kan se, at han har noget lækkert, hurtigt spil. En Courtois, der simpelthen er på skovtur, heldigvis. Lækkert for mig, og vi er simpelthen foran 3-2 til halvleg her i vores 37. kamp. Puha, jeg kan ikke lide det, så derfor skifter jeg trioen ind. Den gyldne trio, Martial, Memphis har jeg så her. Og så, hvem var det mere? Renato Sanchez. Som I kan se her, kick off, bum. De tre gutter er kommet ind, de scorer, de hygger sig. Og ja, hvad er det vi skal, når vi scorer? Vi skal ud og danse. Sammenhold 100 i holderen, hvor er det lækkert at se. Drengene, de hygger sig. Men forsvaret, det sejler. Det synes jeg egentlig tit, det gør. Så vi lukker simpelthen 3 mål ind efter kun 50 minutter. Det er altså ikke godkendt. Det må svare om han blev ved med at spille død, ham her. Jeg ved ikke, hvorfor han blev ved med at spille død. Det er sgu lidt mærkeligt. Men ja. Jeg kan godt forstå, at han spille død, fordi vi møder ham altså her. Martial. Lækker. Driven shot langt i øjne igen. Driven shot, som jeg har snakket om tidligere, går ind hele tiden. Her prøver jeg igen, går desværre igen. Bum. Riposte, Memphis, Depay. 6-3 simpelthen. Vi har nået at score 3 mål på 10 FIFA minutter. Det er altså mange drenge. Og det er fordi, at de nye spillere, de er kommet ind. Så her kan vi se, vi er 37-3. Går vi ind til kamp nummer 38, hvor vi møder et ret dårligt hold i forhold til det, du kan møde. Og ja, han har Son, og jeg synes ikke, han har været så OP igen i år, som han var sidste år. Men i hvert fald, vi er i gang her. Kamp nummer 38, Hullet. Lækre detaljer. Ind til Bale, og den ligger der. Det er også det, man skal vente. Nogle gange skal man vente på muligheden, ikke bare rush frem. Fordi når du har momentum også, så har du meget lettere ved at ro på bolden. Og ja, der går ikke lang tid. Han får simpelthen straffe. Jeg gør ikke noget. Jeg løber med Bailly. Han skyder åbenbart med Rose. Røver under hans arm. Det er broken mål, efter min mening. Det er ikke noget, jeg er glad for. Blev sgu lidt hissy. Bum. Der går ikke mere end 5 minutter. Ligger den i min kasse igen. Bag jo 2-1, drenge. I 38. kamp. Det er virkelig noget, hvor man kan mærke. Altså, hvis jeg taber den her, så flækker jeg hele værelset. Så kommer min mor løbende ind og slår mig ihjel. Men altså, ja, det er lige før, jeg begynder at smadre hele værelset. Bag 3-1 efter 50 minutter. Og hvad er det, vi så gør, drenge? Vi skifter trioen ind. Ind med Martial, ind med Memphis, ind med Sanchez. Det er nu magien, det sker. Som så simpelthen ikke sker alligevel. Vi skifter kun én ind. Jeg ved ikke lige, hvad jeg tænker på, men ja, skifter én spiller ind. Det giver så også på det, kan man sige. Ronaldo, ikke mere end et minut efter, lige kick off, bum. Den ligger i kassen. Kun ét mål op til ham nu, med lidt over en halv time igen. Og det, ja, det kan godt lade sig gøre, især i FIFA 18, hvor der kommer så mange mål. Så vi får Ronaldo her. En skudfinde. Mister desværre bolden. Men Valencia, virkelig god højreback. Får taklet her. Ind til Hullet. Hvad kan Hullet finde på? Han kan spille Ronaldo. Ronaldo tilbage til Bale. Og til Rashford. Rashford, Marcus manden, den skulle have været der. Men sådan går det ikke hver gang. Ind til Ronaldo. Ronaldo lægger dragback ind til Bale. Og en driven shot i lang hjørne. Så er vi simpelthen tilbage. Ro på, 60 minutter gået. 3-3, vanvittig kamp. Fuldstændig vanvittig kamp. Især i 38. kamp, der er nerver på. Så det er nogle gange, når man har nerver på, det er svært at spille sit bedste FIFA. Fordi man er bange for at lave fejl. Men vi får spillet noget rigtig god FIFA her. Lækker tiki-taka, som også er virkelig OP i år. Og Ronaldo, ja, som vi ser ham, ud af flex musklerne. Det kan han. Vi ved, at han elsker sig selv. Han elsker sin krop. Så hvorfor ikke vise den? Altså, jeg havde sgu opvist min krop, hvis jeg så godt ud med anrømme. Men jeg kommer nok aldrig til at spille. For rimme noget, tænker jeg. Så vi lader Ronaldo om at være lækker. Og vi kører videre her. 4-3, 89. minut. Nu skal vi bare trække tid. Han skal ikke have lov til at røre bolden. Det skal han simpelthen ikke. Det er regel nummer 1. Er der lidt tid tilbage? Her må jeg ikke få den. Det sker så her. Virkelig dårlig time wasted. Men vi holder på den. 2 minutter kun lagt til. Det burde simpelthen ikke gå galt det her. Så det er bare med at holde på bolden.
og trække tiden, som vi så simpelthen ikke gør så godt lige i den her kamp. Men ja, som vi ser her, Boateng får klasket den ind til Fährmann, og der fløjtes. Fantastisk. Vi går nu ind til 39. kamp, og man krydser fingre. Man sidder sådan her inden hver kamp, når der er sådan 5-10 tilbage, fordi man vil møde et lortehold. Og så snart man møder Ronaldo, som vi simpelthen gør her, drenge, i 39. kamp. Puha, så bliver man sgu lidt bange. Han spiller heldigvis med Bakayoko på højre midt. Det, ja, det er sgu lidt mærkeligt, og der bliver jeg lidt glad, fordi det er et mærkeligt sted at placere ham. Men han har Ronaldo, og når man har Ronaldo, så kan, ja, han kan lave magi på egen hånd. Men i hvert fald, vi starter med possession her. Hullet, into Rashford, lægger ball roll. Meget, meget heldigt, at vi får den på reposten. Men Bale, kold og kynisk, han følger drengene med ud, og de skudder dans. Der går ikke ret lang tid. Ronaldo bliver sendt igennem, og han får simpelthen skudt i kort hjørne her. Det er lidt skeptisk, Fährmann. Prøv at høre, fyr. Det er så ikke godt nok. Jeg tror, vi skal skifte dig ud til en nøjer snart, hvis du begynder at steppe op dit game. Men Ronaldo, han er i legehumør. Han vil gøre det færdigt. Bliver svært taklet. Man bliver nødt til at gøre de ting færdige en gang imellem, fordi det er sgu lækkert med sådan nogle finesser. Med nogle små skill moves. Bale holder godt på bolden her. Modric, som virkelig ikke spiller ret godt for mig. Meget lille og slap, kan ikke rigtig noget. Men han kan aflevere. Hullet. Lækker dragback. Bum. Stille og roligt. Iskold. Få sendt den ind i kassen. Det, ja, det kunne simpelthen ikke være bedre. Her har vi igen Memphis med heel to heel. Skideheldigt mål. Det må jeg simpelthen bare indrømme. Og ja, som I kan se, så har jeg skiftet drengene ind igen. Og hver gang drengene de kommer ind, så er der basser. Der er basser i drengene hver eneste gang. Det er så lækkert. Ronaldo lægger scooptøjen. Scooptøjen igen. Han er i legehumør. Virkelig legehumør. Hvad kan han finde på? Lægger dragback. Kan han finde Martial derinde? Det kan han. Martial, han skulle altså have været der. Det tror jeg ikke, Ronaldo han er glad for efter kampen. Jeg tror, du får en lille sviner, hvis jeg kender Ronaldo rigtigt. Lækkert her Memphis. Venter på muligheden. Ser Ronaldo, og Ronaldo scorer. Ronaldo er glad igen nu. Han skal ikke ud og svine til. Han er glad. Ud og flex til fansene. Ka-ching. Han ved godt, den her kamp, den burde være hjemme, medmindre hans forsvar fucker op. Så Ronaldo, han viser lige, at han er kongen. Lopper lige over modstanderen. Han mister den, men han takler den igen, fordi han har så mange muskler. Laver lige nogle lækre detaljer. Bum, elastico. Elastico igen. Heel to heel. Ball roll. Stop op. Han kan spille hullet, men Ronaldo vil selv. Så ja, det bliver til et hjørne. Og som vi ser her, der sker ikke mere end her kamp. 4-1. Fantastisk kamp. Og her er vi altså nummer 4 i hele verden, drenge. 4 i hele verden med én kamp igen. Kan vi ende som nummer 1? Kan vi det? Det er det eneste, jeg tænker på, om vi kan det. Vi går ind til den sidste kamp her. Hvad møder I? Åh, nej, nej, nej. Der er altså... Puh her. Det er kritisk. Bayern Trio, Martial, Mbappé og Dembélé. Tre vanvittigt hurtige fyre op foran. Smukke drenge, hurtige og lækre. Og to icons, så der skal simpelthen strammes baller her, hvis vi skulle tage ham. Og Bale kom igennem til start med. Brænder desværre, det kunne have været så fantastisk. Efter 7 minutter kom foran i sin 40. kamp. Men det sker ikke. Vi får Rashford afsted her. Lille, lidt dumt finte. Ja, det løber ud i sandet hurtigt. Der er ikke rigtig så meget... ja, så mange gode detaljer, vi kan finde på der. Så det, der sker ikke noget lækkert. Rashford, han er i gang igen. Giver en gas. Heel to heel. Ind til hullet. Ronaldo får den. Ronaldo dribler. Der er simpelthen ikke nogen, der takler Ronaldo. Ronaldo, han er glad. Og Ronaldo scorer. Kommer Ronaldo fri, drenge, så er der så mål. Altså sådan er det bare, man skal ikke give Ronaldo en centimeter plads. Ikke engang, altså ikke i FIFA, og heller ikke engang i virkeligheden. Han er manden på det hold her, Ronaldo. Det må jeg bare sige, selvom hullet er dyre, så er Ronaldo, ja, han er kongen. Jeg tror han er specielt lavet. EA, de har sgu gjort noget ved ham. Han er et monster. Det man kan se her, han hygger sig simpelthen bare ud og laver nogle lækre detaljer. Får den igen. Ind til Rashford her. Ud til Modric. Hvad kan vi finde på? Det løber lidt ud af sanden desværre. Bale får den, Modric ind til Ronaldo. Puh, ja, Ronaldo, den plejer du altså at score på, desværre. Men vi presser på stadig. Får klasket ind til hullet. Hullet skudfinde. Tilbage. Ind til Bale. Ej, nej, nej. Er du sindssyg i en redning? En Spider-Man redning. Og Modric. Ja, Modric, den skulle altså have været der. Men der er ikke nogen gange kommer der simpelthen Spider-Man redninger i det spil her. Det er...
Oj, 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 oj. Vi får simpelthen straffe her. Hullet flyver ned. Vi takker ham derovre. Der er pen til Dan Kling. Kan Dan Kling gøre det? Det får vi se. Skyder til venstre. Brænder simpelthen. Jeg har ikke tal på, hvor mange straffespark jeg har brændt i det spil her. Jeg vil næsten sige, at 8 ud af 10 jeg brænder. Jeg er faktisk heldig at score. Og hvad sker der så, når man ikke scorer sin chance? Så scorer de modstander. Lidt mærkeligt mål. Kort hjørnespark for klasken over lang hjørne. Eller om tilbage til stolpe, hvor Martial han vinder simpelthen den hovedstødsduel. Så vi bliver nødt til at stramme ballerne igen. Vi får spillet rigtig godt ud til Bale, men bliver blokeret. Martial, driven shot, bliver blokeret igen. Desværre, vi har rigtig mange chancer i den kamp her. Og her, Martial er kommet ind. Han skal vise, at han er manden sammen med Ronaldo. Han er i form. Han har lyst til at gøre, hvad han vil. Og skud til en vis person her. En fyr, der hedder Frederbergmanden. Skud til dig, mormand. Jeg vil ikke sige, at du har lært mig den her frisbergskombination, men du har gjort mig opmærksom på, hvor OP den er. Så vi laver den. Kommer fri. Der er simpelthen ikke en eneste spiller i nærheden. Ikke engang inden for 10 meter nærmest. 5 meter er der ikke nogen. Og ja, lige meget hvor spids den vinkel her er. Når det er free driven, så med en spiller, der er god, så går den ind. Og vi, ja, vi får skudt den ind foran 2-1, og vi takker Frederberg for at have gjort os opmærksom på, at den er OP, den her. Han er ikke lærberen, det siger jeg ikke. Men ja, den er OP i hvert fald. Vi kører videre. 85 minutter er vi simpelthen sprunget frem til, for der er ikke sket så meget siden. Det har været lidt kedelig affære, og vi skal simpelthen bare have tiden til at gå nu, drenge. Det er kamp nummer 40, og vi har vundet 39, så vi må eddermame ikke miste den. Giv ham kontra og lad ham score. Det er simpelthen det sidste, der måske. Så vi bruger den erfaring, vi har. Vi kommer fri, og Martial er helt fuld. Stændig fri og vælger simpelthen at brænde. Ja, der tænkte jeg, at det her, det er dømt til at gå galt. For hvis han ikke scorer på sådan en, så ja, så får han sikkert kontra at score. Men vi holder, vi spiller fornuftigt. Lidt dumt, at jeg faktisk afslutter. Jeg burde egentlig bare holde på noget i hjørnet. Men ja, der sker ikke mere end her kamp, drenge. Og vi rammer de magiske 40 efter kun 3 uger i Foot Champions. Altså, det kan simpelthen ikke blive federe. 38 og 40-0 er der simpelthen ramt her. Det er, ja, det er fantastisk. Og ham er Maddox tingen. Han kunne godt finde ud af FIFA. Der var også lidt nerver på i den sidste kamp. Men som I kan se her, vi ender simpelthen som nummer 2. Nummer 2 drenge i hele verden. Det, altså, det er virkelig vildt. Prøv at se der, 40-0. Vi gjorde det simpelthen, drenge. 40-0 efter kun 3 uger. Det er, ja, det er drømmen allerede ramt så hurtigt. At vide at man kan gøre det, og man er klar til kvalt måneden. I hvert fald, drenge, tusind tak, fordi I så med på den her video. Det var en fornøjelse igen at lave en video til jer. Og I må hellere gerne like, kommentere eller subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Det vil betyde virkelig meget. Og der kommer allerede en video ud igen senere på den her uge, eller i hvert fald i næste uge, fordi jeg skal til Paris sammen med Frederberg. Bliver fuldstændig vanvittigt, skal ned og spille i SWC. Så ja, vi ses i hvert fald i næste uge, drenge. Så I må hygge jer.